God aften. Jeg sad lige her og var lidt tænksom, og så tænkte jeg, at jeg lige så godt kunne opdatere lidt på mit nytårsforsæt, som jeg snakkede om, dengang jeg lavede den video, hvor jeg lavede de her nytårsforsæt, men jeg gerne ville sove bedre, og jeg ville gerne læse alle de her bøger, og jeg ville gerne begynde at spare op. Og det går godt, indtil videre. Der er selvfølgelig ikke gået så lang tid, men min opsparing, det kører helt automatisk. Det er bare, at jeg har sat det op i min netbank. Der skal overføres nogle penge til, jeg har sådan en budgetkonto. Og der overføres alt det, jeg skal betale i regninger, og så overfører jeg det, jeg gerne vil spare op. Så når jeg betaler mine regninger, så det, der står tilbage, det er ligesom min opsparing. Og det går fint. Det kører, som det skal, og det regner med at ramme de der 10.000 kroner, som jeg snakkede om sidst på året. Det er egentlig bare tiden, der skal gå. Altså, jeg skal ikke gøre noget andet for det, kan man sige. Det kører egentlig. Det system er egentlig sat op. Så det er egentlig i princippet allerede opnået, så vidt jeg sådan tænker i hvert fald. Det her med at sove, det har været lidt svært. Og jeg ved heller ikke, hvor lang tid jeg skal give de forskellige løsninger, jeg prøver. Jeg prøver det her te, jeg prøver det her kosttilskud her. Hvis ikke du så min video, hvor jeg lavede nyårsforsæt, så kan jeg lige prøve at forklare, at det, jeg vil gerne blive bedre til at falde i søvn om aftenen. Det har jeg altid haft problemer med. Altid. Lige siden jeg var barn, faktisk. Har mine forældre altid fortalt mig, at jeg gad aldrig i seng, jeg gad aldrig sove, jeg kunne aldrig falde i søvn. Jeg sov ikke til middagslur, dengang jeg var barn. Så når de andre sov middagslur i børnehaven, så sad jeg hygget sammen med pædagogerne, og så videre, og så videre. Så det er et helt generelt problem for mig, det der med at falde til ro og falde i søvn, fordi mine tanker kører, og jeg har sådan tankemylder, og jeg har lyst til at gøre ting, handle på de tanker og de idéer, jeg får, og det gør det svært for mig at gå i seng. Så fordi jeg begynder at stå rigtig tidligt op, så får jeg ikke så meget søvn, og derfor så vil jeg rigtig gerne sove noget mere. Og derfor så har jeg besluttet mig for, at det er et projekt for mig i 2018, hvor jeg så prøver nogle forskellige ting, blandt andet sådan en te, jeg har fundet med noget, hvor du bruger sådan noget uopvarmet honning. Og det, der er specielt ved uopvarmet honning, det er, at det er frisk honning. Og det vil sige, at al næringen er der ligesom stadigvæk, hvor at helt almindelig honning, som man normalt plejer at købe det i supermarkedet, det har faktisk tit stået rigtig længe og blevet rigtig hårdt og stift sådan og gammelt. Og så varmer man det op, og derfor så mister den en masse af sine næringsstoffer, og derfor så det honning, der hedder uopvarmet honning, det er frisk honning, og der er meget mere næring i. Det putter jeg i min te, så putter jeg noget, der hedder æblecider-eddike i, som smager af helvede til, men som skulle være rigtig, rigtig sund for alt muligt. Det gør, at du har lavere blodsukker blandt andet, lavere blodtryk, tror jeg nok også, og det har sådan en masse bakteriedræbende effekter, som gør, at du skulle være mindre syg, og det er godt for dit immunforsvar og sådan nogle ting. Og det er honning faktisk også. Så det er sådan en dobbelt op på sådan bakteriedræbende effekter og immunforsvar boost. Jeg skal lige hjælpe Buller her, fordi han prøver at kravle ud af sit bur, og det larmer. Buller, det er min skildpadde, hvis ikke du har set ham på nogle af mine Instagram-billeder. Nå, så den ene ting, det er min te, og den virker. Jeg kan godt mærke, at jeg bliver mere træt, når jeg har drukket det. Og det er et eller andet med kombinationen af de her to ting, det her rå honning og det her æblecider-eddike i varm vand, der gør den effekt af en eller anden årsag. Og så er der det her kosttilskud, som hedder Baldrian. Kæft, du larmer, Buller. Som hedder Baldrian, som jeg har lavet mig fortælle, er sådan noget, man bruger til katte, hvis de er helt hysteriske og sådan noget. Men det skulle også få en til at slappe af. Det synes jeg heller ikke rigtig. Altså, det er ikke sådan, det er i hvert fald ikke sådan en tydelig effekt, at når jeg spiser det, så bliver jeg bare træt. Men jeg har taget det nogle gange, og nogle gange har jeg sovet fint, og nogle gange så er det ikke gået så godt med at falde i søvn alligevel. Så det er i hvert fald ikke sådan en stensikker kur, kan man sige. Det, jeg til gengæld har fundet, som har virket allerbedst, det har været det, som, kan man sige, som ikke har kostet noget, som ikke har været med nogen hjælpemidler. Men det har været at prøve på at holde mig vågen, og det lyder sindssygt, det ved jeg godt. Og da jeg læste det, så tænkte jeg også, what? Men der er jo bare nogen, som behandler folk med søvnmangel,
som udtaler, altså det var i hvert fald det, jeg læste, det var sådan en, der behandler sådan nogle folk, som skrev, at noget af det, han havde fundet ud af virkede bedst, det var, hvis de her mennesker, de kunne prøve at lægge sig ind i seng og lukke deres øjne og alt det her, og ikke have noget, der kører tv eller lyd eller noget som helst, men bare lægge sig, som om man skulle sove, og så ligge der, og så prøve at holde dig vågen med lukkede øjne. Så man ligger der med lukkede øjne, og så prøver på ikke at falde i søvn. Prøv på at holde dig vågen. Prøv på at holde din energi oppe. Og det måden, jeg oplever det på i hvert fald, og sådan som det virker for mig, det er, når jeg har, at det er faktisk svært. Det er svært at holde sin energi op og ikke falde ned i den der sådan træthedsafslappelse. Sådan, du prøver ikke at slappe af. Det bliver hårdere og hårdere for dig at sådan holde dig ude af det der sådan afslappningsmode. Og til sidst, så giver du bare op. Så tænker du, jeg gider ikke at holde mig vågen. Jeg er så mega træt. Jeg har bare lyst til at slappe af. Jeg har bare lyst til at falde i søvn. Jeg har bare lyst til at give slip og bare slappe af. Og når jeg gør det, så falder jeg i søvn. Sådan der. Det er det mærkeligste i verden, men det er som om, det vender tankegangen om, at hvis jeg lægger mig ned for at falde i søvn, og tænker, nu skal jeg falde i søvn, nu prøver jeg på at falde i søvn, mens jeg lægger med lukkede øjne, så lige så snart jeg opdager, jeg sover stadigvæk ikke, hvis der er gået 20 minutter, og jeg tænker, jeg sover stadigvæk ikke, så begynder jeg at blive irriteret over, at jeg ikke sover, og tænker, hvorfor sover jeg ikke, og nu får jeg ikke særlig mange timer søvn, og så bliver jeg træt i morgen, og alle de her tanker begynder at køre, hvor man må prøve at holde mig vågen. Så tænker jeg slet ikke over alle de der ting der. Så tænker jeg bare, prøv at holde dig vågen, prøv at lade være med at blive træt, prøv at lade være med at slappe af. Og så når jeg når til den der kendelse, at det kan jeg ikke. Jeg kan ikke holde mig vågen. Jeg er nødt til bare at give slip og bare slappe af i kroppen og bare være træt og bare give mig hen til den der træthed. Så falder jeg bare søvn. Så det har virket helt, helt, helt vildt godt. I forhold til Saxis, der synes jeg også, vi kommer rigtig, rigtig godt fra start. Det ser ud som om, vi slår en ny rekord her i januar med vores omsætning. Vi har sat et rimelig ambitiøst mål, hvor vi skal vækste i hvert fald lige så meget, som vi har gjort i år. Der vækstede vi 74% på omsætningen, og så har vi en masse fede funktioner i pipeline, som vi allerede er fuld gang med at udvikle. Så det glæder mig også rigtig meget til, og mit fokus er rigtig meget på det her, rigtig meget på værdiskabelse i år. Sidste år var mit fokus rigtig meget på, at vi skulle have en forretning, der hang sammen med økonomisk, sådan så vi kunne leve af den, sådan så alle kunne få løn. Det lykkedes vi med, alle får løn nu, og nu er fokus på, hvordan skaber vi maksimal værdi for de folk, der bruger Saxis, ved at udvikle nogle funktioner og nogle produkter, som de har rigtig, rigtig meget brug for. Så det er vi også kommet rigtig godt i gang med. Vi får rigtig godt styr på vores udviklingsprocesser, føler jeg. Så vi får nok deployet mange af de her ting og lagt dem ud på websitet ret hurtigt, er min forventning i hvert fald. Og så det er super fedt, super super fedt. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre fra jer, som jeg også sagde i min første video med nytårsforslaget, dig der sidder og kigger med, hvis du har sat dig nogle mål i år, nogle nytårsforsæt eller bare et eller andet du gerne vil opnå, det behøver ikke at være et decideret nytårsforsæt, men det kan jo godt være, at du går og drømmer om at stoppe med at ryge, eller begynde at træne, eller løbe en maraton, eller starte et firma, eller vækste dit firma med 100%, eller hvad det nu kan være. Hvad det end er, du har sat dig for mål, det kunne også være at læse de her 25 bøger, ligesom jeg har sat mig for, så skriv, hvordan det går hernede i kommentarsporet, så lad os hjælpe hinanden med at opnå de her mål, komme med råd og fif og så videre. Jeg kunne godt tænke mig at høre, om der var andre, der har andre råd til det her med at sove, for jeg har som sagt ikke fundet en model, som virker hver gang, som bare er en sikker vinder. Jeg prøver at gøre alle de her forskellige ting. Jeg drikker både te, jeg tager både det her kosttilskud, jeg mediterer, jeg læser bøger om aftenen, inden jeg går i seng, og jeg prøver at holde mig vågen. Og det er sådan, det virker, der er altid en af tingene, der sådan virker nogenlunde til at sove bedre, men jeg er stadigvæk ikke der, hvor jeg bare har en rutine, der bare gør, når jeg lægger mig i sengen, så sover jeg. Så hvis der er nogen af jer, der har et råd til mig om, hvad jeg skal prøve, som jeg ikke har prøvet endnu, så kom med det, kom med det, man. Jeg vil så gerne vide det, og der sidder sikkert også nogle andre, som gerne vil, og hvis du har et eller andet mål, som sagt, og du måske har problemer med at opnå det, eller du har stødt på en udfordring, så kom også med det, så skal jeg nok, og jeg er sikker på, at de andre, der sidder her og kigger med, de også nok skal komme med deres råd og hjælp, og så kan vi hjælpe hinanden til at opnå vores mål i 2018. Det var det, tror jeg. Kan du have en rigtig god aften, og give den mega meget gas. Vi ses.